Samhandel er en frivillig indkøbsforening, som blandt andet hjælper danske virksomheder med at forenkle bestillingsprocessen fra deres leverandører og samtidig opnå store besparelser gennem stordrift. Vi er til for medlemmerne, hvad enten du er et femstjernet hotel, en kro eller en mindre café. Vi anerkender, at vores medlemmers behov er forskellige og tilbyder en indkøbsplatform, som er let tilgængelig for alle, så varebestillingen hos leverandørerne bliver nem og frigør tid til andre vigtige opgaver i din virksomhed. Vi forstår dine udfordringer og tilbyder det leverandørkendskab, der skal til for at servicere din virksomhed så effektivt som muligt, så du kan spare både tid og penge, som efterfølgende kan ses på bundlinjen. Gennemsigtighed er vigtig for os, og du kan altid se dine tal online. Du kan for eksempel have en udfordring med, at du eller dine medarbejdere bruger for meget tid på at bestille varer hos leverandørerne, vente på svar for mails, eller leverandørernes åbningstider ikke passer med jeres arbejdsrytme. Samhandel laver alt forhandlingsarbejdet for dig, så du får de bedste priser, uden at du selv skal bruge tiden på det, og så du kan frigøre personalet til andre opgaver. Vi følger op på priserne og analyserer løbende på de køb, vores medlemmer foretager. Alt sammen for, at vi hele tiden kan få den bedste pris på lige netop de varer, som du har brug for. Du tænker måske, at dit team burde kunne arbejde smartere og mere effektivt. Vi kan hjælpe dig med optimering af indkøbsvaner, spare om jeres nuværende sortiment, nye trends og udvikling i jeres branche. Det vigtige er, hvad der er rigtigt for dig og din virksomhed. Ring og hør mere om Samhandel, eller klik dig ind på vores hjemmeside samhandel.dk.